Velkommen til Happy Horse. Jeg har lige sat mig hernede på gulvet, fordi at jeg vil lige vise jer, prøv lige at se, det klipper og trimmer. Og vi har et ret stort udvalg faktisk af alle mulige klipper og trimmer, både medledning, udledning og som er støjsvage. Men det vigtigste, når man nu har sådan et apparat her, det er jo faktisk også, at man husker at behandle det. For altid går den altså død. Så det er rigtig vigtigt, at man husker at putte olie i sådan en klipper eller trimmer. Og der har vi flere forskellige slags. Og sådan noget her. Til at sprøjte på. Så hvis du tænker, din pony eller hest er ved at være langhåret, så kan du jo kigge forbi og se, hvad vi har udvalgt til at klippe håret af med. Vi ses. Hej hej.